Karen, du har netop reddet 6 års finale og været fejlfrit. Kan du fortælle os, hvordan Fendi var derinde? Hvordan det gik? Ja, hun var rigtig god. Altså, hun sprang rigtig godt de to foregående runder. Den første runde, eller første kvalifikation, var jeg lidt langsom. Så jeg var nødt til at sætte speed på i anden kvalifikation. Det gik heldigvis, jeg røg med. Og da jeg så kom ind på banen her, hun er jo en hest, der ikke kigger eller noget som helst. Så hun var der egentlig bare for mig i dag og springer super forsigtigt. Altså, hun toucher en på vejen rundt, men ellers resten det springer hun bare overlegen på. Så det var fedt. Det var rigtig fedt. Og sidste år var hun faktisk også i finalen med Søren. Ja. Og nu er det dig, der skal ride omspringningen. Er det med fuld fart på, eller hvad gør vi der? Ja, jeg satser på, at der skal fart på. Nu er det mit sidste stævne, og jeg vil gerne slutte af med maner. Så jeg vil gøre, hvad jeg kan. Selvfølgelig ikke risikere liv og lever, men der skal fart på. Super. Ja. Held og lykke. Tak.